første med adventskranset i dag. Det er det. Jeg har lavet med adventskranser. Jeg har taget min nissehue på med kun en ud af mit hår ud. Sådan, så det er ligesom med første adventskranslys i dag. Der er jeg. Og det er sidste med nedtællingsdag. Det er meget, meget særlig dag i dag. Det er det. Jeg har åbnet hele resten af min Lego julekalender, fordi jeg ville se, at jeg kunne finde en adventskrans derinde. Men der var ikke nogen. Det var det ikke. Men så fandt jeg et juletræ. Jeg har bygget det lidt ligesom en raket. For jeg synes faktisk, at det er lidt kedelighed med det, for man skal bare samle det efter sådan en tegning, og så er det bare sådan med det. Men jeg har bygget det sådan her. Der er jeg. Og Snemanden, han er med. Ham har jeg tegnet med hovedet på ansigt. Man kan ikke se det, fordi næsten ikke, kan man? Lidt. Den havde ingen øjne. Det kan man jo ikke se. Og i dag har jeg... Der var også et andet dyr. Et lille pigejern. Hun var med over i julekalenderen. Og så har jeg så nogle andre kaniner, som de kan lege sammen. De kommer fra hver deres art, hedder det. Kaninhedsart og med ærenhedsart. Og så kommer den ene over fra Legohedsland. Og den anden kommer over fra Playmobilhedsland. Men de er meget gode venner. Alligevel, det kan de være. Og nu skal jeg til en adventskrans. Altså, I skal også lige se mine hester. Det er det helt store dyrefest i dag. De holder med adventhed. Ja. Herovre på den der havhylde, som jeg fandt nede på stranden. Der står derovre i min stol. Nu skal jeg til med adventskrans. Så skal man bruge med ild. Det er kun nogen, som er der må, når man er alene hjemme med det. Jeg må godt. Men ikke alle andre må ikke. Her er mit adventskrans. Jeg lugter meget af banan, fordi jeg har sat det nede i sådan en banan. Nu tænder jeg dem. Jeg ved godt, det er noget med, man skal kun tænde med én. Men det gør jeg ikke. Jeg tænder det med det. Sådan er jeg. Så, nu med adventskrans. Det er med hyggeligt, hva'? Der er også en næse. Husk, der er også i bananen. Ja. Og nu skal vi også lige have det med musik. Men det er fordi, at mit klaver der er kommet med ovenpå nu. Så når jeg er oppe med himmelrummet, der skulle det lige op lidt igen. Og så var det for koldt deroppe til at lave med julekalender hed. Så nu laver jeg med julekalender hernede. Og i denne her vandekant, der er alt mit Lego fra julekalenderen. Jeg er overhovedet ikke. Jeg har pakket det ud endnu, men jeg pakker det helt ud lige pludselig. Og
så laver jeg noget Lego-by på min egen måde. Det gør jeg. Ja. Øjeblik. Musik. Og ved I hvad? I dag der skal jeg lave alle nedtællingerne. De skal tilbage over i deres store skål, fordi at nu er det næste dag, som at der er med næste dag, hvor jeg må åbne med julekalender, så skal jeg ikke lave med nedtællinger. Det skal jeg ikke. Og jeg lavede også med glemning af det i går. Nu hælder jeg dem alle sammen herned igen. Det er sådan en sten, der er slet ikke sådan med glas. Der bor også dernede. Nu kommer de alle sammen ned igen. Også den her med himmelkuglen. Den kommer også herned. Og så kan man den her over til sin unge. Den har en unge. Prøv lige vent. Så skal jeg vise jer hende. Se. Det er dens unge. Sådan en har den. De bor herovre faktisk. Ja. Og så tror jeg nok lige det var med julekalenderhed for i dag. Her har jeg en, som at der skal have den her i adventsgave. Den skal jeg nok lige have pakket med ind, eller sådan noget med det. Det skal jeg. Ja. Og jeg må godt åbne min Lego julekalender i dag, fordi det var med første med advent. Jeg vil ikke åbne de andre, det har jeg ikke. Kun den, fordi jeg skulle finde adventskransen jo. Så var der med et juletræ og et lille pigehjørn. Og så fandt jeg selv ud af at lave en anden en. Adventskransen med det. Det går jeg. Men nu er det slut med julekalender. Hej hej. Vi ses.